Hej kæreste du, især dig kvinde, du som er selvstændig. Dig hjælper jeg med at komme 100% på plads i tilliden til dig selv. Så det at være dig og lave det du gør, bliver lettere og sjovere, og så du opnår mere ved brug af færre ressourcer. Men der er en ting jeg gerne vil tale med dig om i dag, dig som gerne vil ud og hjælpe andre, dig som allerede lever af at hjælpe andre, og dig der har hjulpet andre så meget, at nu vil du i gang med at afholde din egen uddannelse. Sagen er nemlig den, at der er simpelthen så mange kvinder på nettet, der siger, det her det er måden, du skal have en forretning på, og sådan her skal du gøre helt specifikt ned i det små for at tjene mange penge. Og så skal du lige huske, du skal have den her bio, og du skal være på den her måde, og så skal du kunne det her. Og så skal du kunne sælge sådan her, du skal kunne sådan her, du skal kunne sådan her. Men ved du hvad? Sagen er den, at one size does not fit all. Så hvis du ligesom jeg i nogle år, jeg lyver ikke, jeg har i nogle år været fuldstændig udkørt og udbrændt af, ikke i min krop, men jeg har ikke kunne tage mig sammen til at tage handling på det, jeg skulle, og det, jeg skulle, så skulle jeg kunne det, og så skulle jeg kunne det. For det her mærkes så forkert på mig. At nyuddannede kvinder inden for et bestemt væv går ud og siger, jeg har lige tjent 75.000, så nu skal jeg lære dig det samme. Jeg er træt af, at der er kvinder, der siger, gå ud og hæv dine priser og tjene mange flere penge, når det de sælger. Ingen værdi og indhold har, heller ikke om de, selvom det er et stort brand. Så det er sådan en rigtig, rigtig trist tendens, der er derude, at du skal være på den her mærkværdige måde, for at kunne sælge noget, levere noget, yde noget, bidrage til mange, fordi det er ikke ifølge mig den autentiske måde. Når vi ender med at være smurt ind i en masse, som intet har med dig og mig at gøre, så vimmer jeg. Hej, jeg hedder Sanne. Sanne Fikkel og er stifteren af hjertekriger.dk. Jeg har været behandlernes behandler og ekspertbehandler i hele 17 år. Juni, august, september, oktober og 4 måneder. 17 år og 4 måneder, der har jeg lavet det, jeg elsker. Der har været ups and downs og frem og tilbage og perioder med stagnation, hvor jeg virkelig trækker mig fra nettet for at komme ind til den person, jeg løbende udvikler mig til at være. Og det er også dem, der er mine yndlingskunder og yndlingsmennesker i verden. Det er dem, der ligesom jeg selv har et åbent sind og hjerte. Og er nysgerrige, kærlige, bevidst nærværende til stede i højere grad end mindre grad, fordi vi er. Det er dem, jeg elsker at arbejde med. Også dig, der er sulten efter mere viden. Sulten efter at dygtiggøre dig. Fordi der er rigtig, rigtig mange kvinder på nettet, der er sulten efter flere penge. Sulten efter mere anerkendelse. Sulten efter mere energi, som de tager igennem deres kunder med penge og med energi. Og det er det, der er en stor, stor fælde, der er rigtig nem at hoppe i de her år inde på de sociale medier, det er at hoppe i den her sultfælde af gensidig afhængighed, hvor man er der for at tage til sig selv igennem andre, imens det, man bidrager med til andre, er et minimum. Det er så vigtigt for dig, hvis du ligesom jeg gerne vil ud og bidrage til andre, støtte op om andre og ikke både gerne vil gøre det for dig selv, imens du så også gør det for andre. For det første må du ikke tro, at fordi du ikke er færdig healet, eller færdig bagt, eller færdig udviklet, så skal du tie, for det er ikke sandt. Det skal du ikke. Dengang jeg havde kroniske smerter, jeg havde PTSD, jeg var lige forladt det danske forsvar efter 10 år som fastansat soldat, og jeg havde både gigt, posttraumatisk stress, var udbrændt, havde kroniske smerter, havde 2 spiseforstyrrelser, og havde det helvedes til, og jeg havde ikke rigtig lyst til at leve, fordi jeg havde overlevet og præsteret og ødelagt mig selv igennem så mange år som soldat, og lukket mig selv ned. Men selvom det, så havde jeg klienter, og jeg sagde altid, tak fordi du har bestilt en tid hos mig, men du skal bare lige vide, at hvis nu jeg til, når vi skal have din session i næste uge, ikke har fyldt mig selv op, så håber det er okay med dig, at jeg udsætter. Alle respekterede det, for alle forstod, at jeg kom først.
Og det, der er vigtigt i hver vores liv, at vi husker, at vi kommer først. Og der er rigtig, rigtig, rigtig mange kvinder især, der ikke burde lave det, de laver. Numerologer, uddannelsesvejledere, skæbnefortolkere, folk med human design, rekreationsterapi og traumaterapi, der ikke burde lave det, de gør. Fordi de ikke er healet nok op og fyldt nok op. Og så kan du lige sige, Sanne, du har lige sagt det modsatte, ja, men vent nu lidt. Fordi, et, de udsætter deres klienter konstant og putter os på vent hold. De værner ikke om det menneskeliv og skæbne, de får ind i deres klinik, som det er vigtigt, at vi har en høj moral og etik og højt niveau af mesterskab for at sikre os, får det godt. Fordi som jeg siger til de elever, jeg selv har uddannet, vi udsætter ikke vores klienter, fordi når de henvender sig, et, så henvender de sig en årsag. De har endelig åbnet op og er sårbare, de beder om hjælp, og de skal have hjælp. Og ved du, hvorfor at folk udsætter? Hvorfor alle de her mange usunde mennesker på nettet, de udsætter dig og mig? De er ikke på plads i dem selv. De er ikke der, hvor de sælger dem selv fra. De er ikke der, hvor de efterlever det, de er at gøre i andres liv. De er der ikke. De er der simpelthen ikke. Og det er så forkert at konstant udsætte folk, putte dem på vent hold, ikke at vende tilbage, og derved lade et andet menneske skæbne stå og hænge i det uvisse i ingenmandsland. Det er en forfærdelig, forfærdelig tilstand at være i. Fordi den dag, du og jeg beslutter os for, jeg er blandt andet numerolog, jeg er shaman, jeg er kærlighedsalkemist, jeg er kropsterapeutisk behandler, jeg er traumaterapeutisk behandler, jeg er karmisk liberator, jeg er født clairvoyant, jeg er compassion clearing consultant og access barser, jeg skal give dig. Og det er derfor, jeg har været behandlernes behandler og ekspertbehandler i 17 år, fordi lige så snart jeg forlod forsvaret, så kunne jeg mærke, at den der alternative branche, det mærkes helt forkert. Det skal jeg ind og rette op i, så vi er det, vi leverer, og ikke leverer sådan en halvgang udbrændt, udpisset udgave af os selv, fordi når vi så endelig har klienter, så skal vi kraftedeme være der. Vi kan ikke levere sådan en halv pose lort. Jeg ved godt, jeg bruger et grimt sprog, men det er også fordi, jeg bliver frustreret. Det ved du hvad? Du må også gerne blive vred, og du må også gerne blive frustreret. Og det er også lidt trist, at der er den her tendens til, at vi skal være nok så nydelige, og nok så søde, og nok så kærlige. Nej, vi må også gerne være det modsatte og sige, hey, det er ikke i orden, at du i den anden ende putter mig på vent hold. Det kræfter mig ikke i orden, at du tager mine 200.000, hvis det er det, man har puttet i en uddannelse. Og så skrider det. Der er kvinder, der er fuld af trauma, fuld af PTSD, fuld af misbrug, der går ud og hjælper og siger, at de kan hjælpe andre, men de har ikke hjulpet dem selv, så de er der ikke endnu. Så siger du, Susanne, du har gjort det. Ja, fordi jeg er født med det her høje niveau af mesterskab, og fordi jeg har rodfæstethed, jordnærhed, løsningsorienteret, jeg er reelt, jeg er grounded, jeg er så stærk i min egen maskuline yang. Det er også derfor, jeg stadigvæk er soldat af reserven. Det er mit yang til mit yin, alt det intuitive. Så hvad er det, jeg prøver at sige til dig? 1. Du skal ikke være perfekt. Og du skal heller ikke være der endnu i mål perfekt, kunne det hele, for at kunne gå i gang. Samtidig skal du også vide, at den her med one size does not fit all, det skal du købe ind i, og det gør du ofte, når du køber dig ind på kurser, fordi de her kvinder kun har én ting, de kan sælge i deres biks. De er ikke blevet et multifacettet menneske. Og hvis du ligesom jeg er et dybt, følsomt, gammelt, intuitivt væsen, så er du ligesom jeg et multifacettet menneske. Og så kan jeg ikke nøjes med kun at gå til dig med min regressionsterapi eller med numerologi, som jeg egentlig ikke arbejder med andet som et tolkningsværktøj. Fordi det, du har brug for, er ikke det samme, som en anden har brug for. Og det er det, jeg kan. Jeg kan holde de fineste, kærlige, støttende og nænsomme rum, hvor hele du bliver holdt og favnet. Og her i slutningen af november, der starter jeg et forløb op for dig, der kan mærke, at det her, det taler ind i noget, hvor du får lov til at være hele dig og bliver favnet og holdt i det, samtidig med at hjælpe dig med at komme ind til essensen af den, du har lyst til at være i det her liv på dine hjertepræmisser. Fordi der er plads til dig. Plads til, at du kan være dig på din måde. Men det starter herindefra med, at du opnår 100% tillid til hele dig og den, du er. Og det kan jeg hjælpe dig med.
book en session. Jeg vil elske at lære dig at kende. Kys til dig.